Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi Crazy endnu en gang. Yubi! Ej, jeg er tosset med Crazy, for det er virkelig, jeg synes det er sjovt. Og det er Deathrun igen. Denne gang der er det du Deathrun, det har jeg spillet et par gange før. Men jeg spillede et med Bimse for en eller tid siden nu. Og der er der kommet en toer til. Så det spiller vi i dag. Og det var også meget godt map, ud af der var lige lidt med sidste level, som drillede lidt, fordi der kan nogle spawn pads, og jeg ved ikke om det var en bug, eller om det var meningen, men det var lidt irriterende. Men ud af det, så er det et rigtig godt map, så det får jeg nogle clips af her. Inden de clips, så er koden køn ind i egenspilloppen, så er dejligt. Abonner og like også gerne, hvis I ikke allerede har gjort det. Og så gå også lige og subscribe til Bimse. Hans link er nede i beskrivelsen. Start samme sted. Okay, hvad står der her? Holy. Og vi kan komme ind til hinanden. Okay. Så vi skal have fat i 20 mønter. Yes. Så jeg ved ikke, om der er 20 levels, eller om der er flere på samme level. Det er der vist. Det må vi finde ud af. Hvad står der her? Okay, det er bare en introduktion. Okay. Welcome to Duo Deathrun 2.0, made by Adrian og iPad. Kongenavn. Nej. Det gjorde I. Det er godt navn. Nej. Okay. Jeg har en coin. Altså, ved mig der er et tal, fordi vi er level 1, så der er 3 coins. Så jeg går ud fra, at der er 3 coins på det her level. Jeg kan se en coin. Jeg kan se en coin her også. Eller går jeg skal... Jeg ved sgu ikke. Jeg har en, jeg har 3 impulsgranater. Oh, okay. Det så jeg skal vel... Og du har også en, du har også en coin der. Kan du nå den? Jeg har taget den. Nå, det er fordi, jeg ikke kan se den. Okay. Så jeg går ud fra, at jeg skal impulse dig, og så skal du bare glide over. Ja, yeah, I guess. Jeg prøver lige at se, hvad sker. Kan du nå hele øjnene over den der? Easy kill. Det var lort, det der. Ja, det er lidt uheldigt. Ja, det må det være. Skal du ramme på lygtepælen så, eller hvad? Det ved jeg ikke. Kan jeg ramme lygtepælen herfra? Ikke rigtigt. Jeg kan hoppe. Nå, er det rigtigt? Så kan du selvfølgelig bare glide. Kan du få fat i den der? Nej, ikke. Når du fik den, okay. Hvad skal jeg? Jeg har ikke nogen glider. Jeg håber, jeg kan dø af forhold til det her. Hvad kan jeg gøre? Okay, så vi skal have 3. Nå, okay. Kurmaster! Ja, så jeg tror, at det er på det her level. Ja, nice. Jeg tror, at jeg tror, at jeg skal have 3, og så tror jeg bare, vi skal samle 20 hver. Nå. Okay, der er ikke jeg har en super impuls. Jeg tror, du skal hele vejen op. Det tror jeg, så du skal. Ja, så kan du impulse mig. Jeg har glider. Skal jeg bare lige på dig? Lidt om bag mig. Oh, nej! nej. Jeg kommer måske til at poppe glideren lige lidt for sent. Det er lidt uheldigt. Jeg er klar. Nej! Nej! Okay, jeg skal også være meget præcis. Du har ikke lige regnet med. Tredje gang, nyngens gang, Bimse. Det er perfekt. Skarjæt kommer her. Sådan, tredje gang, nyngens gang. Alt under kontrol. Er der et spawn pad her? Det er der... Ja. Der er to spawn. Okay, one coin hidden, står der ved mig. Nå, okay. Så jeg skal ud og finde... Ja, der står også one coin. Der står bare én coin ved mig. Jeg har fundet den, den var ikke særlig godt gemt. Hvor min? Det kan være... Jeg ved sgu ikke. Hvor kan jeg gå hen herfra? Jeg kan ikke rigtig gå nogen steder hen, kan jeg? Men er jeg fanget her? Jeg tror, jeg skal få hegnet. Hvordan dør? Altså jeg har en rocket, så jeg kan rocket ride dig på en eller anden måde, men hvor... Jeg tror, coinen er oppe i der, den er deroppe. Jeg kan se den. Kan du tælle op på mig? Sådan. Oh shit, det er dårligt til. Så skal jeg jo ramme... Okay, prøv lige at skyde. Vil du godt kunne op på den her? Det vil du ikke kunne. Det er en dum crouch. Det står på jorden. Så skal jeg... Kan jeg lukke sådan her? Du skal ikke dræbe mig. Okay, det går, du skal hoppe. Skal du nok. Ja. Jeg skal måske skyde lidt opad også, når du kommer derop. Jeg håber, du kommer over den her. Må jeg nå at hoppe? Jeg har 2 kills, Bimse. Hvor mange har du? 0. Hvis jeg kunne komme ind til dig, så. Jeg tror, det er fint, det der. Jeg er rigtig dårlig til at blive her. Kan du prøve bare at hoppe, så man prøver at time den? Men fik du den ikke der? Nej. Og så skal du sørge for, at du sætter den langt højt nok op. Ja. Den var sådan der. Jeg har ikke flere skud. What the fuck? Please, er der skud? Flere skud? Man får flere skud, når man tager en ny. Kan vi eat?
Super. Okay, jeg skal stå her. Egg crowd. Yes. Ja. Man skulle tro, jeg er professionel til det her. Okay, hvad skal jeg så? Jeg skal... Har du noget impuls? Impuls your teammate. Okay. Ja, et hul herovre. Kan du nå helt herovre? Ja. Kæmpe i. Og du fik coin også. Okay. Og her er der to coins, og de gemte står der. Hvor står min til? Det ved jeg altså, jeg har fået en deagle. Ah, to coins. Okay. Ja, den der, jeg kan restart den der nemlig. Det hjælper måske ikke. Jo. Jeg hopper bare lidt, jeg har ingen idé, hvad jeg gør. Det virkede. Jeg hopper ud over. Nej. Oh my god. Det virkede lige kort. Jeg kan se den ene coin her, den kan jeg nå her. Skål. Ja, jeg har fået begge mine. Og du fik den der op også? Okay. Ja. Ved du? Oh, nej, jeg klarede det. What? okay, jeg skal lige... Jeg skal skyde ham der for dig. Nah, jeg har fundet den anden coin også. De er rigtig godt gemt. Du kan se der. Okay, jeg håber ikke, han respawner. Det gør han. Kan du lige skyde ham igen? Tak. Og igen. Perfekt. Bare bliv ved. Skal jeg bare hoppe ned i ingenting her? Ja, det gør jeg i hvert fald. 3 coin. Jeg har en flint nok. Og du kommer derover. Hej! Hej! Er det du der? Yes, perfekt! 3 coins. Og der er slet ikke nogen coin med mig den her gang. Hvad? Team 1, jeg har 188 coins. Jeg har... What? Kæmpe heks! Okay. Jeg har ødelagt livet. Jeg skal... Kan du nå... Nej, men der står her, jeg skal... ramme dig med den her pistol for at skyde dig op. Nå, okay. På den måde. Okay. Har du fuld liv? Nej. skal jeg ramme under dig, eller skal jeg ramme lige på dig? Bare ramme og lige på mig. Og der. Så skal jeg herover. Hvordan har jeg fået alle coins? Jeg tror, jeg har fået coins. Den der bar, man døde af, den var højere op, end jeg troede. Det var mig, der skød dig. Nå! Jeg tror, jeg skulle hjælpe dig. Jeg tror faktisk, jeg gør sådan her. Hey! Nu synes jeg... Ikke? Der er noget vand her. Åh, shit. Nej, vent, hvad sker der? Jeg må ikke ramme vandet. Det må jeg heller ikke. Kæft, jeg er god til det her, man. Nej. Nej. Så rammer jeg ikke engang. Alting under kontrol. Yeet. Okay. Jeg tror... Ser jeg altså dig her? Fuck! Jeg tror, jeg er kommet videre til næste level. Eller hvad? Jeg er ikke lige så god til dem her. Prøv lidt. Ender på dig her. Hvordan? Jeg klarede det. Men nice! Mere. Ja, så skal du herover. Måske jeg kan klare den her uden. Fuck! Hvad fanden har du gang i? Jeg kan klare det hele igen. Nej. My god. Nej, det skal jeg ikke. Du kan godt bare bruge én flint nok der. Du kan bruge to. Og tre simpelthen. Ja. Okay, du skal skyde mig op her. Video teammate. Ja, så du skal skyde mig, mens jeg lige er op. Det er selvfølgelig heldigt. En gang til. Ja. Okay. 20 HP. Okay, så... Skal jeg så skyde dig op på stedet? Og jeg skal bare op her, okay. Ja, jeg er videre. Du skal hjælpe mig. Ja, jeg skulle lige have en coin. Så jeg døde lige. Okay, jeg har deagle. Så jeg skal skyde nogen for dig, eller hvad? Ja, du skal få mig op. Vent, hvad? Du skal komme tilbage, tror jeg. Ah. Jeg har ikke nogen pistol. Wait a minute. Hvad har jeg nu? Nej, der. Jeg skal lige have den. Nå. Jeg har fundet den. Kæmpe i. Så er der nogen... Jeg kan det på, at jeg synes... Wow, okay. Walk in here to respawn ATQ. Wait, what? Du skal køre over, når du er nede under mig. Ja, okay. Jeg skal skyde dem her for dig. Jeg giver meget liv. Hvor er den anden hen? Er der bare den ene? Hvad skal jeg så? Bounce on your teammate. Bimse, du skal tilbage igen. Jeg er tilbage.
Jeg skal åbenbart... Okay, det er svært det her. Jeg skal hoppe på taget af din golfvogn. Det... What? What the fuck? Prøv lige at hoppe ned. Okay, jeg hoppet bagud af en eller anden grund. Det kan jeg jo ikke. Så ryger jeg på jorden eller bag. Jamen... Gør man? Ja, det tror jeg. Jeg tror ikke, det fungerer sådan. Jeg kan godt prøve at gå i den, men jeg tror ikke det. Det kan jeg heller ikke dø af. Det må jeg åbenbart ikke. Okay, så jeg skal hoppe på den. Du holder ja. Der. Ja, så tager jeg tilløb. Og jeg skal kunne hoppe. Det er selvfølgelig nok. Det er det da. Jeg har den nu. Og jeg kan lige forsikre. Okay, så skal du nå at køre lidt længere frem. Og så skal jeg lande på den igen, og så skal jeg derop. Okay. Lidt længere tilbage. Lidt længere tilbage, jeg skal ikke nå den. Der ja. Så kan jeg lige ramme den, og så skal jeg... Skal du køre lidt frem, lige når jeg rammer? Ja. Okay, det kan ikke ramme. Der får jeg jump fatigue på en golfvogn, okay. Super. Kæmpe is. What the fuck, det har jeg aldrig prøvet før. Jeg var sådan, der ramte lige mig. What the fuck. Ja. Ja, okay, så er jeg her. Så skal jeg skyde ham der, og så skal jeg lidt længere frem, og så skal jeg lande på den igen. Nej. Okay, der kan jeg godt ramme. Nej, så kører du lidt frem. Altså, der kan jeg godt ramme, og så kører du længere frem. Det er sgu uheldigt, det er det bare. Oh my god. Ja, det er lag. Oh man, jeg kan ikke nå det. Og lidt frem, ja. Nej, du ramte lige præcis ikke. Lidt frem. Okay, så top 3 gange på den der simpelthen. Satans! Wow. Jeg prøver at skynde nok at skyde ham, kan jeg nå det? Jamen, og du er tilbage igen. Okay, det er svært. Jeg har ikke meget at leve. Ja, det kunne jeg godt se. Det var mig, der hoppede. Yolo. Okay, så. Og lidt frem. Og yeet. Okay, så skal jeg skyde ham der. Han er for død. Og lidt længere frem. Og lidt længere frem. Og skal jeg nakke ham? Ej, jeg røg ned, fordi jeg kunne stå på vand. Jeg tænkte, man kunne stå op på vandfaldet, men det er jo selvfølgelig bare gennemsigtigt, så... Ja. Og en gang mere. Jo, du redde mig. Yes, perfekt. Jeg har dig. Kæmpe hit. Løb. Du, jeg er løbet, du må gerne dø nu. Det bliver fint, jeg lover selv, men... Åh, jeg skal bare dø. For... Okay, så... What? For speedruns. Okay, teammates has to go to where the map... Okay, du har et kort, jeg skal gå. Hvilken retning jeg skal gå? Jamen, det er sgu lige hurtigt. Der sker lige simpelthen en teknisk fejl. Ja, der er en teknisk fejl, og jeg er lige kommet til at gå tilbage og tage checkpointen, så jeg er faktisk ikke deroppe alligevel. Kan jeg få skudt ham? Jeg skal også have mønten, den har jeg sgu da ikke fået nu. Jeg skal have mønten, den glemte jeg at tage. Åh nej. Går du så ned? Jeg har fået mønten. Okay. Så du skal sige sådan højre og venstre går ud fra? Yes, så. Venstre. Ja, så kan jeg fortsætte lige ud, eller dreje til højre. Fortsæt. Ja. Jeg tror, jeg er gået i ræk. Jeg er ude der. Okay, vi tager den lige helt stille og rulle forfra, Bimse. Okay. Så er jeg venstre højre igen. Højre. Ja. Nu kommer jeg til det her sted igen, hvor det er venstre og højre venstre. Ja, så kan du gå til venstre, lige ud og højre. Det skal nok passe. Du går til højre. Jeg tror, jeg forstår det nu. Og så går du bare til højre, så mange gange du overhovedet kan. Højre. Ja. Og så skal du åbne en port for mig nu. Bum. Ja, den her vej. Er det så byttet rundt nu, eller hvor er jeg hen? Nej, okay, bare videre. Okay. Hey, nice. Okay, en coin står der. Og hvad står der? Throw the throwable at each other at the same time. Okay. Og så nu. Ja, du kastede den foran mig. Nå, fuck. Og du skal vel... Du skal ned og glide på de rør der. Så der ned for enden af det, der er den der vand. Der er vand. Okay, fint. Okay. Og så nu. Altså...
Den er bag ved mig. Jeg kaster den ikke engang bag dig nu. Okay, du ramte lige herovre, Mabe. Nå, vent, man skal stå her. Og så står der, hvor man skal sigte den. Nå, okay. Og så nu. Ja. Parkour. Åh, helt skal tilbage igen, eller hvad? Den må sgu ikke helt lige. Ej, okay. Og så nu. Det var i hvert fald ikke lige. Ah, fuck. Jeg kommer tilbage igen. Det er svært at se præcis, hvor den rammer hen. Ja, det ved jeg godt. Jeg har lært det lede. Når jeg siger nu, så venter jeg sådan en halv sekund ind og kaster. Så passer den med samtidig. Og så nu. Den var god. Og yes, okay. Så jeg skal lige herover. Der er fejl, jeg er muligvis det nemmeste hop i verden. Og jeg klarede en der trap bait og det hele. Det er simpelthen uheldigt. Oh my god. Og så nu. Har du den gang? Yes. Nej, okay. Nå. Jeg kan også godt tænke mig at få lidt flere kills, så det er fint. Ej, det er selvfølgelig uheldigt, at ja. Det er det der. Okay. og så nu. Yes, okay. Nu fælder jeg ikke det her hop den gang. Nej, det gør jeg ikke. Og så bait trap. Og tag coin. Er der flere traps? Og så er det her. Okay, så vi skal være sikre på. Back to start. Nå, der er en. Jeg tror, vi skal tage den her vej. Nå, det er tilbage til starten af det her level, jeg tænkte, det er helt tilbage til start. Okay. Hvad skal man her? Du kommer der. Kan jeg så? Jeg kan løbe over her, og så skal jeg rock at the right time. Opad. Igennem det der. Ja. Jeg kan godt lide, at den fortsætter igennem det her, så man ikke dør. Perfekt. Skal vi håbe på, at jeg ikke skal rock at the right time nu? Altså, jeg har bare styr på det. Jeg ved ikke, hvorfor. Okay. hvor men hvad? Jeg har ikke noget checkpoint. Nej, det er du har. Er det? Ja, sikkert. Okay, bare lige ud til højre. Altså herover? Ja. Lige ud? Ja, ikke hop lige ud. Okay, jeg vidste ikke, jeg skal hoppe hver gang. Okay. Har du et gun? Du havde ikke checkpoint. Nope. Okay, hvor langt skal du være? Bare rocket right? Ja. Checks coins. Er det sikkert? Okay. Au! Okay. Den er god. Hvor hopper du? Så bare så langt over mod min side som overhovedet muligt. Yes. Og så går du frem til kanten. Og så laver du et lille hop. Du kan kun være bag dig. Den væg, der er bag dig derovre. Ja. Den næste farve, det er midten af den, i samme side, du er i. I midten af den? Ja. Lige ved køjnen her, der ja. Yes. Ja, det giver god mening. Og så hopper du bare så langt, du kan over mod din vej. Over mod væggen. Sådan, den der væg. Hvor han starter den der, eller starter den der? Den starter for enden af. For starten af den lyseblå. Perfekt. Og så så langt. Altså sådan, den her vej, jeg kigger nu, skråt. jeg tænkte, det var en bagvæg, jeg sådan kunne støtte mig op af. Det fandt jeg ud af. Det er der kommet på den måde, så at sige. Oh my god. På den helt lyseblå, eller den anden lyseblå? Ja, den helt lyseblå. Gelænderet. Sigt mod gelænderet, så kan du ikke misse. Og det gelænder der lige over? Gelænder til højre. Ja, bare sigt mod det, så misser du ikke. Nå. No. Hvor langt kan jeg gå? Du kan ikke gå så meget længere. Jeg hopper. Okay. Ja, okay, yes. Så har jeg en deal, og så kan jeg nok komme der. Ja. Håber, kan vi spawne igen, gør han. Det gør han. Han er død. Wow, okay. Show off, hva'? Er der et spawn pad nu? Hint. Jump on top of your teammate golf cart. Men vi skal præcis det samme. Har du stadig ikke fået spawn? Jeg har ikke fået noget checkpoint. Så
Ej, helt ærligt, hvor langt kan jeg hente for... Helt ærligt. Det... What? Jeg har glemt checkpoints. Det tror jeg næsten, han har. Altså, der er en bug på banen, tror du det? I kan ikke, det kan vi ikke sådan glemme at render ind, kan de? Det tror jeg ikke. Så det, jamen, vi... seriøst, er vi den bare, kom. Ja, det er jo nemt, kan man sige. Perfekt. Og jeg lige skal få et bakker ud af kanten her. Okay. Lidt hurtigere måske, eller hvad? Ja, bare hurtigt. Okay. Kan du nå her? Du skal lige tilbage at skyde. Nå ja, selvfølgelig. Sådan. Yes, okay. Og så skal jeg lige have bilen med her. Uden at dø. Perfekt, perfekt, perfekt. Åh, shit. Der var lige en sten. Sådan. Der er no way, der ikke er mening, der skal være et checkpoint, det her. Nej, det er også det, jeg ikke kan se. Det burde virkelig være mening. Nå, no, we're living on the edge, Bimse. Det er fantastisk. Har du ikke fået et checkpoint? Nej, og nu skal vi til noget helt nyt. Gravel into a teammate body. Oh my god. Nå, du skal jackpack. Ja, og så skal du... Nå, nu skal jeg tage hen og hente dig igen. Ja, jo. Jeg prøver også lige at slå det op, om det virkelig kan passe. Hui. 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 Hop. Kør endnu hurtigere. Skal jeg lige op også. Da, da, da. Her så er jeg oppe. Okay, jeg har en jetpack, så du skal grabbe fast til mig. Ja, det går ud fra. Og jeg skal, hvor skal jeg hen, står det? Grabbe til time. Åh, ja. Jeg må simpelthen ikke grabbe derop. We go again. Fuck. Så jeg kan bare prøve at flyve lidt. Fordi jeg kan... Ja. Du skal lidt længere ned. Er du uendelig på direktvand? Ej, det kan godt være, at de skal reload. Er der stregen under garagen? Der kan jeg max nå til. Lige... Nå. Så siger jeg, skal... Op! Fuck ja, mand. Ved du den? Ja. Okay. Jeg har en deal her. Hvorfor har jeg en deal her? Jeg har også en deal. Shoot der. Nå. Ah! Okay, hvad skal... Det håber jeg ikke. Checkpoint! Checkpoint! Det var ikke en fejl. Er vi færdige? Jeg tror... Okay, så det var bare et voldelangt level det sidste. Jeg kan ikke... Okay, det er faktisk en sjov måde at lave det på det sidste. Ja, det er ikke... Hey, vi brugte så meget tid på... på sidste level! Så okay. Derfor, det var så langt. Ja, okay, så giver det måske god mening. Men det var også... Så kunne han godt dele det op i flere levels, og så stadig give checkpoints, synes jeg. Ja. Og hvorfor har du så mange flere point, end jeg har? Ej, jeg har team 2! Jeg har vandt, Bimse. Jeg har vandt. Jeg har tabt i hvert fald rimelig hårdt. Ja, og jeg har 9 kills. Hvor mange kills har du, Bimse? 6. Ja, så jeg vandt faktisk både på score og på kills. Så det er jo kæmpe nice. Hvor du, hey, hvor er du henne? Hallo? Hallo? Jeg er nede i GG. Hey, du skal pike hele tiden, Mario. Det er da ikke sjovt.